kunne godt. Det er lige meget. De fatter ikke skid, for de er alle sammen fra udlandet, og det er fordi, at det er allerførste gang, at vi kan præsentere det her i Danmark. Det er selvfølgelig bikini unge klasse, men lurer mig, om vi ikke finder nogen, der kan deltage i denne her konkurrence i Loaded Cup 2013, fordi i morgen, der kommer der en del at stille op i det her. Men her har vi et rimelig godt line-up, synes jeg. Skal vi ikke lige præsentere dem med navn? Det kan godt være, at de ser godt ud. Til gengæld har de nogle fucked up navne, men lad os prøve at se, hvad vi får ud af det. Den første smukke unge dame, atlet nummer 40, hun hedder Evelina Dransekajte. Og næste i line-up'en, hun er fra Tyskland, atlet nummer 41, hun hedder Ramona Valerie Alp. Fra Island, der har vi nummer 42, Aida Heidur Ólafsdóttir. Fra Tyskland, der har vi en smuk ung dame, nummer 43, Aline Sier. Og fra Litauen, nummer 44, det er Kristina Karaliutse. Og sidst men ikke mindst, nummer 88, fra Schweiz, hun hedder Joel Roger, tror jeg det udtales. Hello ladies. Please go backstage and be ready for your poses. Please go backstage and get ready for your poses. I can show you the way. Hold da kæft, hvor blev der varmt herinde. Jeg kan også se, at dommerne dernede, de sidder også... Der er lidt benplads dernede i år, til det tredje ben.